Hej YouTube. Hej YouTube. Velkommen tilbage. Altså, hvis I har været et eller andet sted henne, det ved vi ikke, om I har. Derfor kan vi ikke sige velkommen tilbage. Ja, du skal kigge ned på mig. Nej, Slå ned på mig. det har jeg ikke lyst til. Jeg kan ikke lide dig mere. Hey, hvad? Den er faktisk ikke så lagging. Og den... Hvis I synes, at det er underligt, at vi lige nøjagtigt har begyndt at bygge lidt på det her hus, så må I godt tro det. Eller synes det er underligt, for det er det også. Men det er bare fordi, jeg har lige filmet næsten. Og der gik det fuldstændig smart. Det var meget ked af. Du glemte at fortælle, hvem det er. Nej. Jeg er mig. Kan jeg så fortælle? Ja. Det er min kusine. Lærke. Nej, Som I kan se på. hun hedder altså Flemming. Flemming er drengen. Jeg hedder Flemming. Og så har vi simpelthen også... Vi har også spillet lidt på den her server. Nej, jeg døde ikke. Vi spillede lidt på den her server, så det er sådan lidt... Det er faktisk let vores hus Ja. for at... Ja, så jeg er lige tippet til vores hus, så jeg lige kan få lidt mad. Og hvis I spørger, hvorfor, eller hvis I, Hvorfor vi har muligt ord, så kan vi sige, det er fordi vi... det er simpelthen fordi, eller derfor- alle de sticks der, I kan se, det er simpelthen fordi, eller fordi vi har dem, det er simpelthen fordi, nu kommer det, er I klar? 1, 2, 3. Nej. Hvor var du klar? Ups. Det er fordi, Fordi vi har besøgt nogle folk, som ikke var hjemme. Og derfor... så tog vi deres ting. Vi låner deres ting, men vi giver dem ikke tilbage. vi låner dem bare for evigt. Det er sådan... Ja, Er vi mennesker bare, vi låner nogle gange ting, uden at vi giver dem tilbage. Er det... Vi er bare elendige til sådan. ja. Og man behøver da heller ikke altid at give tingene tilbage. I hvert fald ikke til folk, man ikke kender. Gruevold. Ja. Og vi skal nok give jer EP'en, ikke også? Og hvis I ikke gider have den, så skal vi nok lade være med at give jer den. Okay, hvis I hørte den der put, så like og subscribe og alt andet. Andet end like og subscribe. Nej, og alt andet. Ej. Jeg kan ikke finde det. Jeg kan ikke. Jo, jeg tror jeg godt kan. Ja. Nå, altså jeg, yes. Vi ser et bibliotek. Vi ser et bibliotek. Det er din mareridt, det er bibliotek. Nej, der kommer det igen. Det er ligesom den, det er ligesom den, det er ligesom den sylte der. Sylten hopper ud af køleskabet. Som en slime. Blop. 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 Et æble. Haha, nu er det mit. Jeg kan ikke finde dig. Jeg kan ikke finde dig. Nu er du herovre. Nå. Nej, det er derovre, ikke? Det er ikke det, der. Nej, det er altid godt at vide. Det er du har hoppet ind i fjernsynet. Du er lige mit grin. Nej, jeg giver ikke, for jeg er helt bliv. Min bedste venindes mor, hun hedder faktisk Annette. Er det ikke bare sjovt? Er det ikke bare så skide hyggeligt? Fuck og der står fuck på skærmen. Fuck og shut up. Off. Shut up. Sådan. Ja, det tænker jeg. Ellers så grifer jeg dig. Ja, vi griner af dig. Vi grifer dig. Vi Hov. griser dig. Ja, jeg trykker ikke Vi engang. griser dig til i dit snit. Vi griner af dig. Jo, jeg har fundet dit face. I have found your face. Det er ikke mig, det her. Ej, okay, hvem er det så? Jeg kan se mig selv på din skærm. Det er Benjamin Lassen, ja. Nå, så kan jeg bedre forstå det. Du hedder Niklas Jack. Jamen, jeg ved ikke. Jeg har bare hørt det der navn Benjamin Lassen her. Hvis der er nogen, der hedder det.
Så like og subscribe og comment. Og alt andet end det. Nej. Jeg hedder sgu da og alt muligt andet. Nå. Jeg plejer altid at skrive det i description og se det til sidst. Okay. Hvor er det? Jeg kan ikke se dit fjes. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan se Det er fordi det her det er ikke. Jeg kan se dit navn, men jeg kan ikke se dig. Oh, Det er det jeg siger. Du dårlig er. internet. Okay. Og så skal I skal lige se. Jeg lægger også lige en video på YouTube, hvor jeg spiller sådan en mega nice spil. Lucky left the game. That's my. Yes, it is. And now I locking on. Oh, der var 3. Forhold til, at du går i 5. Så hvad? Så er du ikke den bedste til engelsk. Now I'm locking on. Hvor fik du den fra? Men det er bare sådan taler jeg altid. Det er bare sjovt. Ligesom Günther. I am Günther. Und ihr Tinker. Und wir hesten hervorne. Hest. Hey, prøv at se. Prøv at kigge på mit navn. Jeg er her. You don't are here. Prøv at kigge bag dig. Jeg er her ikke. Det er sgu da fordi du hvad hedder det, skifter. Nej, det er også sneak. Nej. Sneak. Hey, hvad? Okay, jeg har gået 2 år i skole. Er det ikke bare meget sådan til at finde? Fordi jeg er så klog. Ja, dårlig joke. Det er bare nederen, jeg kan ikke se dig. Kan jeg ikke slå dig? Nej, for det er ikke en PvP-suge. Det var det, jeg sagde. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan virkelig ikke. Du er der slet ikke. Okay, hello. Min kusine, hun kan slet ikke se mig. Du er der ikke på min skærm. That's because I'm hiding inside the house. Now I'm doing. She's doing. Written you. I am doing. He's doing. I am doing. He's doing. Fat it. Nej, nu kan jeg ikke komme op, det er lækkert. Læg. Det skal lige siges, klokken er 10 om natten. Og vi har ikke fået aftensmad endnu. Ej, det var sjovt. Den er kun 3 om natten. Nej, det passer ikke. Vi venter i 2 sekunder. Ja, okay. 2 sekunder. 3, 2, 1. Og så bliver det. Men nu kan I se. Det er klokken. Så vi lyver ikke. Now it's shit. What do you doing? What do you have doing? Shit it. Må jeg få nogle gulerødder? Nice. Undskyld YouTube. Jeg har sådan nogle underlige ting der. Det er sådan en update. Underlig ting. Du kan godt slutte af. Ja, jeg synes. Pause. Ja. Så bare pause videoen. I forstår det godt. Det er irriterende at have sådan noget delt. Men når jeg pauser videoen, så går den væk. Så når jeg starter den igen, så trykker jeg frem igen. Det er meget chill. Okay, skal jeg lige se mig? Spam. Må jeg få nogle gulerødder? Hvad hedder du på Skype? Ja, dig. What? Klar. I jumping in the sea. Hvor er du henne? I cannot see. What the crap? I cannot see you. Ja, YouTube, vi skal også sige farvel nu. What the? Farvel, husk at subscribe og like og alt det der andet. Takke. YouTube, farvel. Vi ses en anden gang i episode 2.